Goddag og velkommen til Nybolig Odense. Thomsen, Dirma, han og Led. I dag skal vi vise jer nærmere på det her smukke hus, som rummer hele 121 boligkvadratmeter. Huset har fået nyere vinduer og er beliggende i et område, der rummer alt til dagligdagen. Vi befinder os i Langeskov, som er beliggende ca. 10 km kørsel fra Odense. I byen der har du både skole, daginstitutioner, indkøb og sågar et togstop, der kan føre dig direkte både til København og til Odense. Hvis I følger med denne her vej, så vil vi vise jer lidt nærmere på boligen indvendigt. Vi er nu trykket om i husets skønne have, der rummer hele 846 kvadratmeter. Samtidig så får du den her dejlige flisebelagte terrasse, som vender helt rigtigt i forhold til solen. Så kunne huset, beliggende centralt i Langeskov på et lukket vinge, være noget for jer? Jamen så kontakt Nybolig Hjallese allerede i dag på 63 16 01 01 og tryk 6 for Hjallese. Vi ser frem til at høre fra jer.